og vinder kun med 6,6 sekunder her på de sidste to, så vi er rigtig tilfredse og glæder os bare til at nyde resultatet. Vi har kørt de første 6 prøver, og det er gået rigtig, rigtig godt hernede i Sydtyskland. Det er helt vildt varmt, og prøverne er som altid vanvittigt gode. Vi er 2 i klassen lige nu, har 5 sekunder op til ham, der fører efter de første 6. Så jeg håber, vi kan måske lukke det hul, som vi har fået skabt, og så få et bedre udgangspunkt til i morgen tidlig, når vi skal køre de sidste 4. Venstre 3. Højre 2 plus væk. Venstre 5 ujævn, 60, venstre 4 plus skal lukker, venstre højre 3. Jamen, vi har jo kørt 13 prøver hernede i de fantastiske områder lige helt nede i Sydtyskland, og vi vinder vores klasse og er mega godt tilfreds med det. Det har været 2 fantastiske dage med mega tæt kamp i vores klasse, og vinder kun med 6,6 sekunder her på de sidste 2, så vi er rigtig tilfredse og glæder os bare til at nyde resultatet.